Hej, jeg hedder Max, og jeg har lige været med i Jakob Kjærgaards kursus, der hedder Vital Force. Et 3-ugers kursus, hvor jeg har fået en fornøjelse af at få lært nogle redskaber og værktøjer til at forstå mig selv bedre, både som mand, men også bare i forhold til min seksualitet og bevidsthed her i verden. Jeg har haft et pornomisbrug, og det tænker jeg helt sikkert, der er flere her i verden, der har noget, de også dealer med. Og jeg kan kun sige, at det her det er et kursus, som har fået mine øjne op for, at porno slet ikke er så sundt og livsbekræftende overhovedet. Der er mange andre måder at finde... Finde god nydelse i sig selv, men jeg vil varmt anbefale at deltage i det her kursus, hvis du ligger og dealer med et pornomisbrug, eller bare er nysgerrig på at forstå din krop på en anden måde, fordi der er et hav af måder at gå til sig selv på, og det her det er i hvert fald helt sikkert et kursus, der har givet mig nogle nye redskaber til at have det godt med mig selv. Og finde ro og nærvær. Så tak for det. Og jeg håber, I får den samme gode oplevelse, som jeg har fået. Jeg synes, at alle mænd burde vide, at man kan adskille sin orgasme fra sin udløsning. Og hvad det gør, og hvordan man gør det. Og det har Jakob fundet en meget simpel måde at gøre på. Og det har været en manglende brik i mit liv. Så jeg er rigtig taknemmelig for Jakob, og jeg synes, han gør en kæmpe forskel i vores verden. Ja, mit sexliv før og efter det her kursus, der er en milevild forskel. Det har jo nærmest været en fantastisk rejse for mig personligt, men også for min partner, som er blevet voldsomt inspireret. Det har været fra præstationsangst, mekanisk sex, til at det kører frit i et langsomt tempo, hvor der er plads til det hele, og med succes og orgasme til min partner, og det er fantastisk. Min søn på 12, han spurgte mig, far, hvorfor ligger der en bog på bordet, der hedder Bedre Sexmand? Og så sagde jeg, at jeg var på et kursus, hvor man lærer om kroppen, og kroppen er ligesom et smukt klaver med en hel masse tangenter. Og nogle gange skal man lære at spille helt på nyt for at for at kunne lave noget ordentlig musik, ellers er det bare rod. Og og det man vander, det vokser, skal jeg helst sige. Så tusind tak, Jakob.